Hej sammen og velkommen til endnu en episode af min Man United mode. Som I kan se i sidste episode, hvis I så det, var det, at vi slog Bournemouth, eller vi simulerede den, vi vandt den 2-0, vi vandt over Arsenal 4-1, vi slog Sporting 3-2, og vi slog Manchester City 3-1. Og så simulerede vi, at vi slog Bournemouth 2-0. Så nu har vi West Bromwich, Leicester ude, Burnley hjemme, og så Southampton ude hjemme. Og så har vi også Everton i januar transfervindue. Så inden jeg starter den her kamp med den første kamp, som jeg plejer at gøre, siden nu vi er tæt på januar transfervindue, I er mere end velkommen til at komme med nogle tilbud. Og nogle af jer sagde, at jeg skulle prøve at få et tjeneste for 30 millioner. Så det er det, jeg havde tænkt mig at prøve at gøre nu. Jeg vil gerne prøve at se, hvis jeg godt kan få Christian Lindgaard for 30 millioner. Jeg tvivler meget stærkt på, at jeg godt kan det. Så det, jeg tænker på i stedet for 30, vil jeg prøve at gå med 25, for det er måske lige lidt højt tal. Lad os se, 25 millioner for Christian Lindgaard. Hvor meget vil I sige for det? Oh my god, han sagde nej. Okay, fint. Det blev så til nej. Ja, nej, det blev ikke sådan noget så fint. Så det er ude. Altså, det første, jeg så tænker mig at gøre nu, det er, vis jer alle dem, jeg er interesseret i at købe i det januar transfervindue for nu. Fordi lige nu mangler vi noget. En defensiv midtbane har jeg lagt mærke til, at vi ikke så meget mangler af ham, kun hvis det skulle være noget. Grunden til, at jeg er Lionel Messi, er fordi han er 6 måneder tilbage til kontrakt fra januar måned. Så jeg kunne teknisk set godt købe ham på en pre-contract, hvis I er interesseret. Jeg er også interesseret i at købe Özil på en pre-contract, fordi det er realistisk. Arsenal fans siger, at det gerne vil have Özil tilbage til Arsenal, eller til Man United. Og Özil har selv sagt, at han gerne vil til United, så Özil kommer til at være den første spiller, jeg vil købe. Og så er jeg også Donnarumma her, som endte med at forlænge med Arsenal. Eller Arsenal forlænger med AC Milan. Det var bare noget der jeg stod og tænkte på. Så ham vi gerne give slip på. Antoine Griezmann har også været en som er blevet godt linket til Man United, men jeg tror ikke jeg vil kunne få ham i dag i januar. Og så har vi også fået Gareth Bale, som er interesseret i forladet Real Madrid, som jeg godt kunne måske købe ham til sommer. Og så også, ja, siden det Ronaldo er, der bliver altid linket noget med Ronaldo, så kunne godt overveje selv købe ham også. Og så har vi også Bernard Leno. Grunden til at jeg har ham er fordi, ligesom med Messi og Özil, han har også 6 måneder tilbage til kontrakt. Og Kasper Schmeichel synes jeg ikke gjort det her på det seneste, særlig godt her på det seneste. Så det jeg stod og tænkte på, hvem vi helst se, Leno eller Schmeichel? Fordi hvis jeg skal have Leno til sommer, så skal jeg sælge Schmeichel. Ikke i januar nødvendigvis, men til sommer skal jeg sælge Schmeichel. Og så har jeg også ham der Hyase, som jeg også har været interesseret i, som muligvis også 6 måneder tilbage til kontrakt. Så har jeg også Hendrix, som jeg overvejer at lade være, men fordi han både kan spille højere og venstre, bare kunne jeg være interesseret i ham. Jeg er også interesseret i Klostermann, fordi han er høj og hurtig. Og jeg er også interesseret om det er Aguirre, fordi han kan både spille højre bak, defensiv midtbane og central midtbane. Grunden til, at jeg er interesseret i en ny høj bak, er fordi Amien og du har lagt mærke til, han er god i karriere mode, men han er ikke hurtig nok for mig. Hendriksen er heller ikke særlig hurtig, det er det, der holder mig for at købe ham. Men han er jo også kun 20 år, han kunne sagtens godt kunne hurtigt op med pace og det hele. Det kunne også du også, men Aguirre er allerede hurtig, han er god, og han er relativt høj, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor høj han er. Så ja, det er dem, jeg er interesseret indtil videre. Skriv i kommentarfeltet, hvis nogen I synes, jeg burde købe på det hold. Og det er det hold, jeg har indtil videre. Jeg har Sanchez på venstre, som... Og ja, det er også lige hurtigt noget andet, jeg lige gerne vil snakke mere om, inden jeg begynder min første kamp her. Skal jeg sælge Alexis Sanchez væk denne januar måned? Fordi I sagde jo, eller det har stået og tænkt, at jeg skal gøre den video mere realistisk. Skal jeg sælge Alexis Sanchez eller Dele Alli? Fordi hvis jeg køber Özil, så skal en af de to væk. For mig jeg vil helst gerne Alexis Sanchez, der forlader os måske næste sommer. Fordi problemet bare gør det også så godt. Så er Ibrahimovic, Alli, Matic, Pogba, Valencia, Bailey, Jones og Telles. Og så også det giver på mål. Lige nu er Lukaku, Herrera, Martial, Rashford og Charles Smalling og Michael. Og du, jeg kigger på hans kort, eller jeg kigger på det der stats der. Det ser ret godt ud, men det eneste problem er, han har kun 75 udlæd og 75 spurt. For mig er det ikke hurtigt nok. Plus han er kun medium. Det kan jeg ikke lige ved en højbak. Han vil være rigtig god som central midtbane. Han er ikke god nok som højbak. Her har vi det andet problem, som jeg også kommer til at søge senere om til den her episode eller næste episode. Vi er 2 centerbak, der er skadet. Så basically, vi har kun 3 centerbak tilbage nu, som er gode. Og det er Jones og Bailey og Smalling. Og Smalling har ikke engang været særlig, og han har været okay for os. Jeg overvejer i går at kigge efter en ung centerback, som er sådan lidt lidt low rating, eller sådan lidt, ikke lige frem den næste Vidic, siger vi bare. Og lige nu har jeg også i gang med at tænke, er Chris Lingard god nok til at blive til mig? Han er hurtig, han er også okay aflevering, han er okay kort aflevering, han er okay god skud. Det jeg tænker på er,
Hvis vi skal have Messi, som jeg vil lade jer afgøre. Det eneste ulempe er, hvem skal vi så slippe af med? Fordi vi kan ikke til at have så mange spillere her på vores hold, fordi jeg roterer meget sjældent på det her hold. Jeg plejer til at gøre det her. Halvdav første hold her, så måske et andet hold, som er okay. Og så sådan kører vi. Det kan jeg ikke gøre den næste halvdel jo, fordi så vi, hvis jeg har Messi for eksempel, så bliver jeg nødt til at skille mig med Rashford for eksempel. Så er der lige pludselig en 82 rating spiller, som er ung, ikke andet end 20-21 år, eller Martial bliver næsten nødt til at skille mig af med, fordi han er den eneste anden unge spiller, som vi har købt for 3 millioner. Allerede her, Chris Linker bliver nødt til at sælge så. Fordi han kommer ikke til at passe ind, og han er en United Talent Academy. Lad os sige det der Messi. Allerede her kan jeg se en kæmpe problem her, fordi så bliver jeg nødt til at putte ham ind i stedet for min Katarian, og så har vi en 85 rated spiller, som ikke er særlig tilfreds, fordi han vil ikke få den spilletid, han har, selvom han har gjort det okay. Og lad os se, hvis vi køber Özil, så kommer det her til at ske. Lad os se, vi kan tage en Özil. Så lad os se, vi har Özil og Messi her. Og så har vi Dele Alli på bænken, og så kommer vi til at ende med Mikkel. Okay, vent, lad mig lige gøre det lidt mindre besværligere. Lad os se, det her er Özil. Så har vi både Mkhitaryan og Martial på bænken. Og så har vi Lingard her, som er helt ude af holdet næsten. Og det er det problem, jeg står lidt og tænker, hvem vi helst se, fordi jeg vil også gerne gøre det her career mode så realistisk som muligt. Så det, jeg står og tænker på, i løbet af det her career mode, eller i løbet af den her episode, jeg kommer også til at se statsene på deres sæson indtil videre. Okay, kan du lige ind til Zlatan, tak for det. Og sådan en som Gomez og vi har nu ham der Gribben, som har spillet rigtig godt for mig, kommer vi heller ikke til at se så meget til. Og Soto gjorde det okay rent faktisk i sin første kamp, så ham er jeg lidt tilfreds med. Men det er det, jeg står lidt og tænker på, hvis det der skulle ske, så er vi i store problemer jo, fordi så køber vi Özil, så har vi det her problem. Så bliver vi næsten nødt til at sælge Herrera eller Ali. Eller Herrera vil jeg helst gerne sælge, men Herrera er også en rigtig god spiller. Så ja, jeg vil finde ud af det løber i personen, også med velkommen til at skrive, hvem I synes skal væk. Personligt, jeg vil tage Sanchez ud, og og jeg tror også, jeg vil tage Lingard ud, fordi hvis vi fjerner de to, så har vi lige pludselig plads nok til de to andre nye, der kommer ind. Og så kan vi måske putte Martial på venstre, og så kan vi putte Mkhitaryan, eller kan Mkhitaryan spille på venstre egentlig? Det kan han. Så kan jeg putte Mkhitaryan på venstre, Messi på højre, og så vil jeg kunne gøre noget af det der. Så vil det ikke blive så stor rokade, fordi... Så ja, det er det, jeg lige gerne vil fortælle jer, så lad os begynde med vores første kamp. Så vil sidde og skrive i kommentarfeltet, hvis I synes, vi skal have Messi eller Özil eller dem begge to. Men så så skal jeg lige bede om, jeg kan ikke beholde dem alle fire. Så kan jeg ikke beholde for eksempel... Så kan jeg ikke beholde Alexis rent faktisk. Alexis bliver næsten nødt til at være den, der er offret. Det er han har en højst rating også alle sammen. Grunden til, at jeg bliver nødt til at offre Alexis er, fordi... han er også lige kommet i sommer, jo. Det bliver et problem her. Jeg overvejer næsten ikke at købe Messi, fordi så bliver det lidt urealistisk. Men kunne godt også tænke sig. Så ja, jeg begynder en første kamp. Jeg tænker mig om, og så dem, der ikke... Eller vent, inden jeg begynder min første kamp, uden skal snakke så meget. Lad mig lige se her. Vi har Zlatan Ibrahimovic på 11. Lukaku, undskyld, Sanchez på 10 og Lukaku på 9. Og det er Dele Alli på 7 mål. Og Mkhitaryan på 5. Og i sidste er Ali på 8. Pogba på 7. Zlatan på 5. Sanchez på 5. Og også Lukaku. Matches på 3. Okay, så indtil videre er Mkhitaryan ikke særlig god. Han er i hvert fald den, man godt kan skille sig ikke bedst med. Men han er en United-spiller, det er så lidt, jeg tænker. De Gea har 3 clean sheets, det er det glad for rent faktisk. Og Schmeichel har 1. Guldkort og Pogba 4. Okay, og rød kort, det har kun Rojo 1 gang. Og han er skadet også nu. Så ja, jeg kommer også til at prøve, jeg også med velkommen til at skrive nogle centerbacks, hvis I gerne vil have mig til at købe nogen. Men jeg vil lige det mindre om, det skal være nogle realistiske nogen. Så for eksempel, ikke nogen af jer skal komme og sige, køb Sergio Ramos, fordi så vil det hele være problematisk her, fordi så vil jeg ikke have, kunne have en nok. Det skal være en spiller, som er unge spillere, som jeg godt kan måske have ind og ud truppen. For eksempel Lingard her, som hvis han ikke var skadet. Og så vil jeg kunne have ham ind og ud. Så det er mit forslag. Så ja, det er det, jeg gerne vil spørge om i kommentarfeltet, hvis I godt kan gøre. Så ja, nu ser jeg det på tredje gang, så mange gange undskyld for det. Men lad os begynde med vores første kamp om på udebane mod West Bromwich. Okay, lad os begynde med vores første kamp. Det lader lige. Videre over til Mkhitaryan, så kører vi kontra.
LOL! Sikke et mål, det var verdensklasse det der. Det der var verdensklasse. Prøv at se der, prøv at lægge sweat, ikke? Og så rammer han lige der. Sikke et mål, mand. Det var verdensklasse. John Navovic, sådan mål. Alexis, du kan gå. Alexis Sanchez, kan du gøre det? Oh. Kom igen. Okay, lige nu står der 1-0. Første halvleg er ikke dårligt. Hey, lad os begynde med anden halvleg lige nu. Valencia. Valencia, Lukaku over til Delali. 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 Åh, oh, Alexis tæt på. Hvad så? Valencia. Lukaku. Pogba, godt set. Matic. Pogba. Det er ærligt. Mkhitaryan, there we go, 2-0. Sådan der, Mkhitaryan. Godt scoret, mand. Godt scoret der. Godt set, det er ærligt. Over til Mkhitaryan. Og så står det 1-0. Hvor mange mål de mål indtil videre? Det er ikke den 6. Jo, det er en 6. Premier League mål. Sådan der. Jeg tror ikke, vi har brug for dem. Altså, lige nu står det, der tænker, hvis vi bliver ved med at dominere dem. Mkhitaryan. Lukaku, there we go. 3-0. Hvad er det med mig lige nu? Jeg kører på legendarisk lige nu. Jeg dominerer holdet lige nu. Sådan der. Stille og roligt tilbage, så kan jeg lige score derfor med Lukaku. Er det ikke din 11. mål indtil videre? Nej, det er din 10. public mål. Så har han scoret lige så mange mål som Alexis Sanchez lige nu. Okay, det er begyndt at blive lidt irriterende lige nu. Jeg siger, undskyld for at jeg vinder med så meget lige nu. Så komfortabel lige nu. Nej, åh, oh, dammit, mand. Okay. Okay, jeg prøver at skifte ud. Lad os se, hvem er det, der skal ud? Ja, Mkhitaryan ser lidt træt ud, så ind med Rashford. Og Alexis synes jeg ikke har gjort det så godt, så ind med Martial. Det er hans andet Premier League mål. Claudio Jakob ud med Mkhitaryan og Alexis Sanchez. Pogba videre over til Matic. Åh, det er skidt spillet, Matic. Hvad så? Nej, det er ikke godt. Oh my god. Tedes videre til Pogba. Lukaku. Marcus Rashford. Stadig Rashford. Kan du gøre det til 4-1? Det kan du nemlig, Marcus Rashford. Det er super sub. Sådan der, mand. Sådan der, mand. 4-1 lige nu. There we go. Ligger den perfekt. There we go. 3 mål indtil videre. Press om. Sådan der. Pogba videre til Dele Alli nu. Og til Lukaku. Åh, jeg håbede lige, han ikke var offside, fordi så havde jeg kunne lukke den. Både Lukaku og Zlatan i Ibrahimovic er i målform lige nu. Det er lige videre til Pogba. Lukaku videre til Rashford. Rashford, og han ligger ikke godt der. Oh my god, Martial dræbte Ben Foster lige der.
Nej. Matt Phillips, James Morrison. Nej, for fanden, det var skidt forsvaret det der. There we go. Okay, det var ikke så godt det der. Okay. 4-2 lige nu. Forsvarsmæssigt synes jeg, vi skal godt kunne få en forbedring lige nu. Rashford. Rashford ligger godt. Lukaku! Nej, Lukaku, den skal du score på. Åh, den skal du score på, Rashford. Åh, den skal du sagtens må score på. Dele Alli, har du lyst til at presse ham? Nej. Martial. Åh, dammit, dommer, come on. Åh, det her er ikke godt. Fint lavet dig, Tillis. Over til Martial nu. Fint lavet dig, Martial. Lukaku over til Dele Alli. 5-2, sådan der. Så kan Dele Alli også lige have lov til at score. Han også fortjener og spiller fantastisk. There we go. There we go, man. There we go. Det er det ærligt på pressen. Fint presset. Tælles. Sådan der, så vandt vi vores kamp her. There we go, man. 2-5. Sådan der, man. Så vandt vi vores kamp er 5-2, mand. Det var i hvert fald vigtigt. Okay, lad os se. Kasper Schmeichel, min rolle af klubben. Lad os se. Skønt. Okay, lad os se. Og så er der på vej til at gå op. Lige nu ligger vi hele 12 point. Wow, vi ligger 12 point foran City. Okay. Lad os se. Scott Matomai. Aubameyang. Schmeichel vender tilbage for at møde det gamle hold. Jeg spiller også mod Schmeichel der. Okay, lige nu er der 10 points forskel mellem os og Tottenham. Var det ikke noget, vi skulle spille mod Tottenham den her? Nej, det var snart ikke. Jo, vi skulle selv spille mod Spurs her på udebane igen. Det var den, vi tabte til. Så ja, jeg tror, jeg vælger at spille mod Leicester ude. Lad os se, hvor ligger placeringsspillerne henne? Hvor ligger de henne? Hvor ligger Burnley og Southampton? Southampton ligger ned på 16. pladsen. Burnley går op på 12. Så jeg kunne godt spille mod Burnley og så simulere mod Southampton. Men lige nu vil jeg spille den anden kamp her mod Leicester. Og ja, inden vi begynder med vores kamp, jeg vil lige vise, hvad holdet er. Så man kan se, mange af de spillere er lidt halvtræt, så jeg vil starte med lidt anden holdagtigt. Så jeg vil starte med Rashford inden. I stedet for Dele Alli kunne jeg lige starte med... I stedet for Pogba kunne jeg lige starte med Ander Herrera. I stedet for Bale kunne jeg godt starte med Smalling. Lad mig lige starte med Kasper Schmeichel faktisk. Han vil gerne starte med. Måske bliver det en sidste kamp endda. Kunne godt starte med Dele Alli. Ja, det bliver det hold jeg starter med for nu i hvert fald. Så ja, lad os begynde med vores første... Lad os begynde med vores anden kamp i denne episode her. Okay, lad os begynde med vores anden kamp her mod Leicester på udebane. Prøv at presse ham nu. Over til Ibrahimovic. There we go. Så har vi hans 11. Premier League mål den sæson, tror jeg. Sådan der, hans mål. There we go, Zlatan, man. Godt scoret, man.
Oh my god, sådan der skal det gøres, mand. Sådan der ligger den perfekt ind. Og det er en solid Premier League mål. Wow, og er det rigtigt, ham der var forrest jo. Han er på vej til indhenten Rondon. Wow, Arsenal ligger ned egentlig på 9. pladsen. Nej, Gray, Phil Jones, du skal lige holde den. It's a Lingard, there we go. Dele Alli. Over til Rashford. Åh, lige ved. Smalling. Åh, det er godt lavet. Nej, lad mig ikke få den mulighed til sidst. Michael, fint taget. Fint. Ibrahimovic. Christian Lingard vinder en over til Dele Alli. 2-0. Sådan der skal det gøres, mand. Sådan der, mand. 2-0, mand. Jeg ved godt, jeg godt kunne score der med Christian Lingard, men jeg valgte lige at score med Dele Alli. Det er hans 9. Wow, han har scoret mål lige nu, Dele Alli. Hans 9. Premier League mål, mand. Ja, det her... Det her bliver ikke godt, Valencia. Ibrahimovic videre til Dele Alli. Dele Alli over til Ibrahimovic. 3-0. Oh my god, Leicester er ved at blive udslettet lige nu. Åh, det er Zlatan, mand. Sådan der ligger den perfekt der. Og så det er hans 13. Premier League mål, ikke? Ja, der er hans 13. Premier League mål, men hold da op, mand. Der er ikke gået mere end 23 minutter, vi får en 3-0. Er du sindssyg? Vi dominerer lige nu. Luxor ligger ikke godt der, men Ibrahimovic får den der. Kan han score et hat-trick? Det kan han nemlig. Hat-trick af Zlatan Ibrahimovic. There we go, man. Hvad er det hans... Det er hans 14. Premier League mål. Oh my god, Zlatan Ibrahimovic er i målform. Er du tosset, Ibrahimovic er i målform lige nu? Det er hans 14. Premier League mål indtil videre, mand. Og vi er ikke engang i januar måned endnu. Nej. Come on, dommer, der er ikke noget der. Hvad, dommer, der var ikke noget der? Phil Jones siger, hvad? Bolden var lige jo lige der. Hold den. Fint lavet. Luke Shaw. Nej. Valencia fint havde det væk. Phil Jones, Valencia, Chris Smalling, Rashford, Ibrahimovic og Dele Alli. Chris Lingard, kan du gå down til 4 her? Og oh, undskyld, op til 5. Bob Brassam. Spillet Ibrahimovic. Okay, halvleg lige nu, det er jeg faktisk lidt glad for. Okay, halvleg for en 4-0, det er jeg lidt glad for. Okay, lad os begynde med anden halvleg her. Valencia. Det er ærlig. Videre over til dig. Nej, det her bliver godt. Kæft Michael. Okay, der er ikke noget, Kæft Michael kunne gøre noget ved det. 4-1. Okay, hvor mange mål har indtil videre United scoret? Det var hans første Premier League mål. Okay.
Det går okay til Lingard. Lad os bare begynde hurtigt. Åh, oh, Zlatan, det er godt løbet af dig der. Men for at være ærlig, du har været så god i det opgør. Find lavet Chris Lingard, Ibrahimovic. Tilbage til Chris Lingard. Tilbage til Ibrahimovic. Åh, oh, man. Chris Lingard. Rashford. 5-1. Sådan der. Prøv at se der, spiller perfekt. Og det er Dele Alli, der lægger en perfekt over til Marcus Rashford til at score det ind i hjørnet der. Prøv at se det der mål der. Jeg ved godt, det er ikke lige så flot som de andre, men prøv at se, det er godt skud med Rashford, men svag fod oven i købet den der. Sådan der. Det, jeg er lidt glad for det der mål også, fordi Rashford kommer også ind på scoringstavlen nu. Hans fjerde Premier League mål. Sådan der. 5-1 lige nu mod Leicester, mand. Hold op, hvor vi dominerer lige nu. Og falder en, der ikke godt taklet, men du rammer den ikke. Phil Jones. Riesling. Oh my god, Riesling var lige ved at lave sådan en mål. Fint clearet, men stadigvæk. Falder en i. Martial. Ibrahimovic. Og oh, lige ved, come on. Han har indtil videre lavet 3 mål. Kan han lave en 4? Åh, oh, ikke endnu. Ibrahimovic! Der har vi den 4 fra Zlatan. Ibrahimovic. Det er hans 14. Premier League mål, mand. Eller 15. Hold da op, Zlatan har været i målform i aften, mand. Så hvis jeg siger allerede nu, Zlatan Ibrahimovic er et beast, mand. Det er der meget få spillere, der godt kan lige nu. Så kan Ibrahimovic også lige have lov til at score sit 4 nu. Op i stolpe og så ind, mand. Den er lukket, den der. Og der er hans 15. Premier League mål, mand. Han må da være topscorer i Premier League lige nu. Der er han også slutter kampen på den måde, mand. 5-1. Og jeg undskyld, jeg kom til at skippe den her del i, bra. There we go, mand. Kampen spiller blev slet sådan lidt. Hvordan har kun fået 9,6? 4 mål han lavet. Okay, jeg vil ikke brokke mig, men Zlatan Ibrahimovic, man of the match, ingen tvivl. Okay, så er jeg tilbage, og så ude på Luke Shaw lige nu, fra Napoli. Luke Shaw var en spiller, der har været linket væk fra Man United, til Fenerbahce. Oh my god, vi kan få meget for Luke Shaw. Jeg vil have minimum 30 millioner for ham. Jeg ved godt, det er meget spændt om, men det er lige midten personligt. For at slå ny. Ved du hvad, jeg vil være flink mod jer Napoli. Jeg vil gerne tilbyde jer ham 27 millioner. 21 millioner plus 5. Nej, hvis det skal være sådan der, så skal jeg have minimum 26 millioner plus 26 millioner plus en 5% videresalgsklaus. Jeg vil gerne have sjov i truppen, men jeg kan ikke tilbyde med en 23,7 millioner. Okay, hvis jeg så til det her. Fjern den der, og så går vi op til 26. Hvis jeg så til det. Okay, godt. 26 millioner for Luxor. Jeg ved godt, han er ung og en god vensterbak, men vi kan godt finde i, der er lidt bedre end Luxor. Plus han får ikke så meget spiltid, som han har gjort. Jeg synes, at ham der, den anden vensterbak gør det meget bedre. Tilles. Wow, vi ligger meget foran. Lige nu skal Spurs vinde for at bare komme 10 point bagefter. Lad os håbe. Lige nu kæmper City og... Ja, Spurs vandt deres kamp. Dammit, det gør City også. Lad os se. Come on. Så det betyder, at Luxor kommer til at forlade os til januar måned. Og grund til, at jeg valgte at sælge ham, er fordi Tille synes, jeg gør så godt stykke arbejde. Og det betyder, at jeg kan få mig en ny venstreback ind. Så ja, lige nu ligger vi rigtig godt på plads lige nu i Premier League. Okay, vi simulerer den her kamp mod Burnley, fordi... Der er ingen grund til at fortsætte med det her. Okay, lad os begynde at simulere. Den kommer mod Burnley. Og den vandt vi 2-1. Ali og Pogba. På straffespark.
Lad os se. Og Spurs fik Wookie også, så det betyder, at vi har 12 points forskel. Vinder City kommer lige til at være 10 points forskel. Eller nej, vent, 12-11 point. Og så er vi sidst kamp med den her episode i dag mod Leicester. New Zealand, okay, de har accepteret det. Nej, det afslår jeg med det samme. Og Luxor blev solgt for 26 millioner. Det betyder, at jeg skal være ude efter en ny venstreback. Fordi, jeg ved godt, nogen af jer vil sige, jamen det er Luxor det hele, men i virkeligheden er Luxor blevet linket væk, og Mourinho er ikke særlig glad for ham. Så det giver kun mening at sælge ham. Så derfor har jeg valgt at sælge ham. Plus, så nu kan jeg være ude efter en ny venstreback, som kan give konkurrence til Telles. Så ja, lad os se. Så nu skal vi til at spille vores sidste kamp af den her episode mod Southampton. Så lige nu er vi i fantastisk form lige nu. Så ja, lad os begynde med vores tredje kamp nu. Lad os begynde med vores sidste kamp af den her episode inden 1. januar måned. Så ja, lad os begynde. Come on. Lad os håbe, vi godt kan slå dominere Southampton, ligesom vi gør med alle andre klubber lige nu. Fint set, Valencia over til Pogba. Pogba prøver lige at komme forbi Redmond, ikke helt succesfuld. Chris Smalling, fin hættet. Det er lige. Matic over til Dele Alli. Ja, over til Inform Ibrahimovic. Bag til Dele Alli. Åh, prøvede lige hurtigt. Og det er ingen også. Jeg troede, jeg kunne svære på det ramte Dele Alli, men okay. Jeg brokker mig ikke. Matic, Pogba. Fint lavet. Valencia. Fint lavet. Matic over til Zlatan Ibrahimovic. Oh my god, der må være guldkort der til Van Dijk. Der må være guldkort der til Van Dijk, men er du tosset, mand? Det kan du ikke gøre med Zlatan Ibrahimovic, mand. Kom så, dommer. Giv ham det guldkort. Giv ham det guldkort. Oh my god, det er rødt. Oh Jesus, Van Dijk med det røde kort der. Så er der en sådan spidste forsvarsspiller for lige røde kort der. Okay. Og det er McCarthy, der står på mål, og ikke Fraser Foster. Kan jeg score mit første frisparksmål? Yes, jeg kan! Zlatan Ibrahimovic scorer sit 16. Premier League mål indtil videre. Hold da op med for et mål for Zlatan Ibrahimovic. Jeg tror, det er mit første frisparksmål i hele min karriere-mode. Jeg er ikke 100% sikker. Jeg er temmelig sikker. Prøv at se der. Åh, den er gået ind, hvis McCarthy ikke har rørt den. Det tror jeg ikke. Ja, det er McCarthy selvmål. Åh, dammit, jeg håbede lige, at det var en Ibrahimovic frisparksmål. Jeg tror, han har været en lille smule mere lavere, siden gået ind. Okay, bare pres dem. Okay, så der er en sådan nede med 10 mand. Og bagud med 1-0. Ibrahimovic over til. Videre til Alexis. Alexis Sanchez, det er dig. En over til Mkhitaryan. There we go, 2-0. Oh my god, McCarthy dræbte ham. Sådan der, Mkhitaryan, 2-0. Prøv til der, lægger en perfekt der med Alexis. Lægger en mest perfekt indlæg der, og så ind over til Mkhitaryan. Og det er hans femte, syvende Premier League mål. Okay, Mkhitaryan også begynder at indhente os nu. Okay, 2-0. Og ren og skæft dominans lige nu. Alexis bare presser dem. Du kører kun med tre forsvaret. Det bliver et problem for Southampton lige nu. Phil Jones til dig. Hæt den væk. Sådan der, det lærer de. Videre til dig, Mkhitaryan. Zlatan tilbage til Mkhitaryan. Kan du gøre det 3-0? Det kan du nemlig. Okay, nu er målfesten gået i gang her. Det er hans 8. Premier League mål lige nu. Sådan der skal det gøres, mand. Lægger den helt perfekt over til. Og så kan Mkhitaryan lige gøre det til 3-0 her. Bare pres dem. Telles, videre til Alexis. Alexis, prøv lige at lave tunnel derfra. Ikke nok. Zlatan, du presser ham nu. 5 minutter gået. Lad mig ikke få den mulighed. Come on, pres dem, Phil Jones. Lad mig ikke få den mulighed her. Valencia bare clear den. Godt clearet. Mkhitaryan. Mkhitaryan. Alexis, there we go, 3-0. Nej, 4-0, undskyld. There we go, Alexis Sanchez. Prøv at se, der ligger en perfekt der. Mkhitaryan tilbage betaler det mål for Alexis.
Lægger en perfekt tilbage til ham, og så lige der finessen. Hans 11. Premier League mål i den sæson indtil videre, Alexis Sanchez. Ja, vi har ikke brug for Messi lige nu. På nuværende tidspunkt har vi ikke brug for ham. Eller Cristiano Ronaldo for den. Vi har ikke engang brug for nogle målscorer lige nu. Vi har så mange gode målscorer lige nu. Nej, dem er mere. Jeg har brug for nogle forsvarsspillere, eller også er det bare mig, der skal blive ved til at forsvare. Et af begge dele. Okay, hvor mange mål har ingen tvivl at score til at lave den? Hans tredje Premier League mål, okay. 4-1 lige nu. Vi skal begynde at have nogle clean sheets lige nu. Mkhitaryan. Mkhitaryan. Ibrahimovic over til Dele Alli. Alexis. Ibrahimovic 5-1. Ibrahimovic skal også lige være med til målshowet her nu. Det er Zlatan for jer. Lægger en perfekt tiki-taka-spil. Godt lagt af Alexis Zlatan, og så det er hans 16. Premier League-mål den sæson, men Ibrahimovic er nok den bedste angriber, jeg har haft lige nu. Sonny Beast angriber, mand. Sådan der halvleg, mand. Hold op, hvor sådan er en, der bliver sur der, mand. Var bagud 4-0, gør det 4-1, og så nu er det 5-1, mand. Sådan der skal det gøres, mand. Lad os håbe, vi kan fortsætte med det her i anden halvleg. Okay, lad os begynde nu med anden halvleg. Vi dominerer lige nu, Southampton. Hvorfor står der 3 minutes of added time? Vi er i gang med anden halvleg. Det var ikke over til det. Det giver... Oh my god, for et mål det der. Ja, det var ikke lige ligefrem særligt godt lavet af mig det der. Vi skulle måske ikke opbringe det giver ud. Hans 5. Premier League mål indtil videre. 5-2 lige nu. Det er lærlig. Antonio Valencia lige nu. Ser over til Zlatan Ibrahimovic. Det er lærlig. Matic. Over til Telles. Telles. Du holder lige over den der i gang. Ibrahimovic. Dele Alli. There we go. 6-2. Oh my god. Du dræbte Dele Alli. Ibrahimovic med en fantastisk assist. Sådan der skal det gøres, mand. 6-2 lige nu, mand. Sådan der, lægger en perfekt af Ibrahimovic over til Dele Alli, og så... There we go, stille og roligt. Så jeg kan gøre det nu til hans 9. Premier League-mål, hvis jeg ikke tager meget fejl. Hans 11. Premier League-mål! Wow, Dele Alli er i målscoreform lige nu. Hold op, Dele Alli er i målscoreform lige nu. Nej, lad mig ikke få den mulighed af Phil Jones. Alexis, there we go, 7-2. Hold op, hvor vi smadrer Southampton lige nu, mand. Er du tosset, mand? Vi smadrer dem lige nu. Det er hans 13. Premier League-mål, hvis jeg ikke tager mig. Hans 12. Premier League-mål, okay. Okay, nu er det på tidsskiftet. Vi mangler kun 15 minutter tilbage, der opgør. Så ud med Zlatan, ind med Lukaku, ud med Alexis, ind med Martial, og så ud med Dele Alli, og ind med Rashford lige hurtigt. Så det bliver min tre... Vent, så kan jeg lige så godt putte Mkhitaryan her som en offensiv midtbane lige hurtigt. Sådan der. Så Rashford på højre, Martial på venstre, og så er vi... Lukaku er front. Og jeg rush for så meget om mit penge. Sådan der skal det gøres, mand. Godt, lad os begynde. Vi er ikke med at destruere dem lige nu. Jeg ved ikke, om det er det hold, der er for godt lige nu. Eller også er det bare fordi, det er for dårligt modstand, holdet er. Jeg spiller på legendarisk, jeg vil lige minde om. Hvordan kan jeg destruere hold sådan der på legendarisk? Martial over til Lukaku. Og det bliver 8-2. There we go, Lukaku. 8-2. Det er altså udmiddeligt lige nu. Hvis vi scorer 10 mål mod Southampton nu, det vil være sindssygt. Jeg tror, det er hans 12. Premier League-mål indtil videre den sæson, som med Dele Alli. Vi tager ikke så meget fejl. Det er hans 11. Sådan med Dele Alli lige nu i topscore-listen. Altså, det viser bare, hvor stor konkurrence der er lige nu. Lukaku har fået meget mindre spiltid, skal jeg lige det minde om, så... Åh, det er 2, mand. Er du sindssygt, det er en ren, der skal ydmyge sig lige nu. Telles. Vi kører tiki-taka lige nu. Åh, det er ikke særlig godt. Det er da ikke særlig godt lige nu. Mkhitaryan. Åh, det er godt lavet. Hold nu der. Presspil vi lige. Nej. Vi skal ikke gøre det 2-3. Vi skal lave sådan, ligesom det, vi jo ikke gjorde mod Arsenal.
Eller måske ikke. Jeg håbede lige, vi kunne måske gøre til 9-2, men okay. Sådan der, men så vandt vi den her kamp 9-2, men er I sindssygt, hvor vi dominerede dem. Phew, man. Og så City's kamp. Det er ikke spillet endnu. Spurs fik work mod West Ham. Det er godt, det der. Okay, så skal vi tage vores. Ja, Pogba har fået røde kort. Flere røde kort med United Southampton. Hold da op, man. Er du tosset? Okay, jeg så dig på 67 nu. Okay, sådan der. Okay, lad os se, hvad det vores to beskeder er. Vi er ikke på ret spor, okay. Pogba har fået karantæne, så det betyder, at vi ikke kunne spille mod kampen mod Everton. Men så er det vist på tid. Og der er hele 14 points forskel mellem os og Spurs, som er på andenpladsen. Okay, på tid. Lad os se. Her er vi 1. januar. Forhåbentlig, vi sådan ikke vil. Nej, du skal ikke gå i stå nu. Okay, sådan der. Vigtig information i transfervinduet. Luke Shaw forlader klubben. Han er skiftet til Napoli. Og James Wilson er skiftet til Derby County. Så bare rolig. I løbet af den her to episoder lige nu. Eller vent. Ja, ender episoden her nu. Og så vil jeg købe de nye spil her i januar. I er også med velkommen til at komme med nogle forslag på Venstrebak. Men jeg finder nogle forslag til næste episode. Martin skiftede med Chelsea allerede. Det gik stærkt. Så ja, jeg håber, I nød den her video. Hvis du lever like. Og vent. Ja, Shaw skiftet til Napoli. Lad os se, hvad bliver den sidste? Er det også noget med transfer, eller er det ikke? Det er ærligt blevet kommet månedens spiller, det vil ikke forbavse mig. Så ja, inden vi fortsætter, men lige vil jeg sige topscorerlisten. Zlatan med 16. Rondo med 13, sammen med Kane. Sanchez med 12. Antonio med 11, sammen med Lukaku og Ali. Og efter det er Mkhitaryan med 8. Hold op, vi er næsten 4-5 spillere. Men inden vi fortsætter, inden jeg ender den her episode. Det vil jeg snakke om tidligere, at vi muligvis godt kunne få Messi på en pre-contract. Det kan vi teknisk set godt få nu. Men lige nu, jeg kan ikke forstå, hvorfor vi skulle have Messi. Altså, han kommer først til sommer, så måske er nogle spillere, der er interesseret i forladet nu, eller til sommer. Men ja, jeg finder nogle centerback, sådan nogle høje venstreback, men jeg tror ikke, vi er interesseret i at få Messi endnu. Men jeg lader ham stadig stå, hvis der nu skulle ske noget. Så ja, jeg håber, I nåede det der video, så sidder det på like, og subscribe til kanalen her. Og så må jeg fortsætte en rigtig god dag.